Hej. Hej. Jeg vil gerne tale med dig. Nå, hvad er der galt? Jeg kan ikke komme op om morgenen, og jeg løber ikke så hurtigt. Du har brug for motion. Motion! Ja. Igen. Nå, har du så fået noget motion? Ja, men jeg synes ikke, at der skete noget. Nej, det er fordi, du skal gøre det i 2 år. I 2 år! Ja! Nej, jeg tror, at jeg gerne vil holde mig til de gamle vaner. Fulde? Hej! Jeg kan du sidde og øvle på, når du kan tage til flyveren. Okay. Ind i dig selv. Ja, ja. Jeg sidder lige over på det her. Skal bare tænke, hvad du laver. For at sige det. Nå, hvad? Nå, hvad er der galt? Tag den lige igen. Ja. Tag den. Ja! Det kan godt være, man lige skulle se det der. Skal jeg gøre det? Nu vil jeg bare begynde med det.